Hvorfor virker Little Big Help? Vi gør det, fordi at vi laver velgørenhed. I stedet for at kun give midlertidig støtte eller skabe afhængighed igennem den støtte, vi giver, så sørger vi for at styrke de personer i de områder, vi arbejder. Vi giver redskaber, værktøjer, oplysning, uddannelse, som er med til at give de personer muligheden for at tage ansvar og tage kontrol over deres eget liv. Og vi oplever og ser, at netop igennem den mulighed skaber det en vedvarende forandring, både for personerne selv, men også for deres familier og for det lokalsamfund, hvor de er i. Hej, jeg hedder Asta, og jeg var for et par måneder siden frivillig på Little Big Help's Boys and Girls Hostel i Kolkata. Og her der kom jeg helt tæt ind på, hvordan Little Big Help som organisation virker, og fik også nogle meget konkrete eksempler på, hvordan det har en positiv effekt på børnenes vilkår og også generelle muligheder i livet. Et rigtig godt eksempel på det her er, at en af drengene, der var jeg ude at besøge hans hjem, og han boede i et lille præsendingsskur med hele sin familie. Og efter han er kommet ind på Little Big Help, der har han fundet ud af, at han er helt vild med at tegne og male. Og nu har han ligesom rammerne til at udfolde sig på den måde og finde ud af nye ting, han er vild med. Og sådan. Generelt har jeg bare hver dag under mit frivillighedsophold set, hvordan børnene de kan relatere til hinanden og nærmest bliver som en slags familie. Og det gør dem stærkere, når de skal ud i verden en dag og begynde at klare sig selv. At have et sikkerhedsnet bag sig, hvor at de alle sammen lidt står i samme båd og kan hjælpe hinanden på forskellige måder. Little Big Help er en stor hjælp til kvinden i slummen, som får en uddannelse og kan være med til at forsørge familien. Det er også en hjælp til drengen og pigen, sådan at de bliver gjort klar til at komme i skole og bliver indskrevet i skolen. Min hustru og jeg har de seneste år støttet Little Big Help økonomisk, og for 2 år siden var vi ude at besøge projekterne i Kolkata. Vi talte med kvinderne i slummen, og vi legede og mediterede med børnene. Vi snakkede med dem, der underviser dem, og vi snakkede med det administrative personale. Det efterlod os med en stærk følelse af succes. Tænk så, hvor meget de kan nå og opnå i den her forfærdelige slum. Den struktur, der opbygges i slum, er en stor hjælp til de mennesker, der har de største udfordringer i Indien. Her vendes fortvivlelse til håb og muligheder. Så ved at hjælpe de svageste i verdens største demokrati, har jeg en mulighed for at bidrage til en positiv udvikling i verden. Skal du være med? I aften der kommer der den store Danmarksindsamling på fjernsynet, og det er vigtigt, at alle de store organisationer får en masse penge til deres vigtige arbejde. Det er også vigtigt, at Little Big Help bliver husket, og at vi så gerne vil fortsætte med at gøre en stor forskel. Så jeg kan ikke love, at du kan vinde en bil, eller jeg kan ikke love, at dit navn kommer på fjernsyn, men jeg kan love dig fra mit hjerte, at vores arbejde det virker, og at pengene det går til de rigtige formål, og til at gøre livet bedre for rigtig mange børn og familier i Calcutta. Jeg sender MobilePay-nummeret herved, og jeg håber rigtig meget, at du vil sende det, du kan undvære afsted til Little Big Help. Tusind tak, det er dybt værdsat. Det her det er ikke bare tal og projekter, det er rigtige menneskers liv, der ændres for det bedre på grund af Little Big Help. Og det er derfor Little Big Help det virker. Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg vil gerne fortælle om Little Big Help og det arbejde, de laver ude i Indien. Jeg var så heldig at få muligheden for at opleve projektet på nært hold, da jeg var derude for omkring 2 år siden. Jeg så børn, der ingenting havde og levede i ekstrem fattigdom og rigtig dårlige miljøer, der pludselig fik adgang til skolegang og fik et trygt sted at være. Og jeg mødte kvinder, der gennem støtte fra Little Big Help gennemgik en udvikling fra ingen værdi at have til at kunne skabe en meget bedre fremtid. Det er f.eks. kunne komme ind på arbejdsmarkedet ved at lave smykker, lægge make-up, sy tøj og mange andre ting. Jeg så den glæde og tryghed, Little Big Help skabte i de her underlige børns liv, og den stolthed, der strålede ud af kvinder ved, at de fik genoplevet deres selvtillid og tro på sig selv, ved at Little Big Help åbnede så mange døre og gav så mange flere muligheder i deres liv. Little Big Help fungerer, fordi at Little Big Help er en familie. Alle, der er involveret i organisationen, om det er dem, der arbejder nede i Indien, i København, der volunteer, eller støtter op personligt eller økonomisk, de er alle sammen involveret i den her organisation, fordi de gør det ud af kærlighed. Og jeg tror på, at det er den stærkeste og mest effektive måde, nogen kan arbejde på. Hvordan hvert forhold imellem individerne, om det så er dem, der bliver støttet op omkring i slumområdet eller i byen, eller en Little Big Help employee, det forhold er baseret på kærlighed, og på trust og på venskab. Det er derfor, jeg støtter op om Little Big Help. Og det er også derfor, jeg håber, at I har lyst til at være med til at støtte op om organisationen. Jeg har fulgt Little Big Help helt fra start og været en del af bestyrelsen i mere end 10 år. Og det har været helt fantastisk at se den reelle forskel, vi gør for
piger og kvinder i Calcutta. Sidste år havde jeg mulighed for at rejse ud og se projekterne. Det var en fantastisk oplevelse, som kun har styrket mig i ønsket om, at vi skal fortsætte det arbejde, vi gør derude. Det ramte mig, hvor stor en forskel der var for børn og kvinders muligheder. Det at kunne give kvinder og børn i Calcutta muligheder, det ikke har haft før, betyder utrolig meget for mig. Hvorfor virker Little Big Help? Det gør det simpelthen, fordi vi er så små, som vi er. I København er vi kun 3 mennesker på kontoret, og så er der 90 lokale ansatte i Indien, som står for projekterne. Og det er de helt vildt gode til. Blandt andet har vi undervisning for de helt små børn ude i slumkvartererne, som ellers vil stå og tigge på gaden. På den måde kommer de altså ind i en anden løbebane i livet, som også gør, at de kan skabe sig en bedre fremtid, som faktisk også går ind i den næste generation. Hej, vi kommer fra Munkensdam Gymnasie her i Kolding. Og tilbage i oktober 2024, der var vi i Calcutta i Indien for at besøge Little Big Helps projekter. Det var en kæmpe stor oplevelse for os, hvor vi blandt andet var på besøg på Boys og Girls Hostel, hvor vi fik lov at lege med børnene og se, hvordan deres hverdag var. Samtidig var vi også på et community center, hvor vi også så, hvordan Little Big Help hjælper de her børn for at få en bedre hverdag og en bedre fremtid. Det var en enormt stor oplevelse at se, hvilken forskel det egentlig gør at bidrage til sådan nogle her projekter som Little Big Help. Vi er enormt stolte af at gå på en skole, som også har en organisation, som støtter Little Big Help. I Little Big Help der kører vi de her dage en kampagne, hvor vi samler ind til vores projekter. Og derfor så vil jeg opfordre dig til at donere 100 kroner på vores MobilePay 56 499. Little Big Help virker, fordi at vi har et mega sejt team i Indien, som er så god til at se det enkelte menneske. Vi sørger for, at de bliver styrket til selv at finde ud af, hvad det er, der virker for dem. Hvis de bliver styrket nok til at få en indkomst, bruger de så deres penge på at købe fornødenheder som mad, eller skal de bruge det på medicin, eller skal have et nyt tag. Det handler for os i Little Big Help ikke om, at vi tager valgene for dem, men at vi styrker dem til at kunne selv tage nogle vigtige valg. Little Big Help virker, fordi det handler om empowerment. Lige fra børnene på Boys and Girls Home, som skal have en tryg opvækst og en skolegang, så de på sigt kan klare sig selv, til kvinderne fra slumområdet, der får en praktisk uddannelse, så de kan blive selvforsørgende, og så community-centrene ude i slumområderne, der skal gives videre til brugerne, som selv kan drifte dem, og så Little Big Help kan starte nye projekter op og hjælpe endnu flere. Derfor virker Little Big Help. Hver af Little Big Helps størrelse er det meget synligt og håndgribeligt at se den forskel, de formår at udrette netop lige der, hvor der er behov for det. Hej, mit navn er Valdemar, og jeg var frivillig for den danske NGO Little Big Help, der opererer i den indiske storby Calcutta. Min rolle som frivillig var det, som børnene kaldte dada, og det var en form for storebror eller legeonkel, eller en form for voksen forbillede, som de ligesom kunne spejle sig i. Gennem fodboldkampe og fangeleje og dragflyvninger lærte vi ligesom ret hurtigt at bonde på tværs af vores forskellige kulturer, sprogbarrierer og det aldersspænd, der var mellem mig og dem. Det er nogle oplevelser, jeg er helt sikkert til med mig videre og aldrig nogensinde vil glemme de her børn. Det er 2 år siden, min mand og jeg besøgte Little Big Helps projekter i Kolkata. Det var først, da vi var fysisk til stede derude på projekterne, at det fulde omfang og dybden af projekterne for alvor gik op for os. For mig gjorde det et særligt indtryk at tale med en gruppe kvinder i et trøstesløst slumområde. De havde stolthed i øjnene og i stemmerne, når de kunne fortælle, at de bakkede op omkring deres børns skolegang, så de kunne få en bedre fremtid. Kvinderne de er ofte blevet slået af deres mænd igennem livet, men i dag der kender de deres rettigheder, og i stedet for at de skammer sig og skærmer sig, så har de i dag et støttende fællesskab. Det er meget tydeligt, at Little Big Help de udfører et bæredygtigt udviklingsarbejde.